Fra forskningen ved vi, at der i princippet er fire forskellige måder at lære på, og nu vil jeg gå lidt i dybden med den kinestetiske læringsstil. En elev, der lærer bedst kinestetisk, er en elev, der bruger hele kroppen i læringssituationen. Det er en elev, der måske sidder lidt urolig på stolen, og dermed klart indikerer, at vedkommende har brug for at bevæge sig undervejs. Og hvordan kan du så som mentor eller forælder udfordre sådan en kinestetisk elev på den gode måde? Det kan du ved at være kreativ og få lavet nogle opgaver, der kræver bevægelse. Hvis det for eksempel er gangestykker 7x9, så sæt nogle post-it op på væggen, hvor der står 63, 11 og 25, og bed eleven tage en fluesmækker og løbe hen og klaske på det rigtige resultat. På den måde får du kroppen gjort aktiv, motivationen stiger hos den kinestetiske elev, og den kinestetiske elev kan faktisk bedre huske det stof, I arbejder med. Så brug det derude, hvad enten du er mentor eller forælder.